hov her. Og det er i dag, vi skulle lave den bad film der. Fint. Så lad os få det overstået. Ja, vi kører. Jeg hedder Lukas. Jeg læser teologi her på Dansk Bibelinstitut. Og rektor her mener godt, vi kunne bruge en jy eller to mere til at komme og læse. Så jeg har lovet at gøre lidt bedre reklame for stedet her. Så lad os komme rundt og høre, hvad folk de mener. Så er vi kommet herned i vores behagelige sofa her i DBI, hvor jeg sidder med mine to kammerater, Tørgær og... Hvor hvad? Tørgær. Og men har du en dansk navn også? Okay, bare kald mig for Thor. Ja, Thor. Det er møg bager. Og i scenen af, der ser Anton, som er møg nemmere at udtale. Og Anton, hvorfor er det, du har valgt at læse teologi her i DBI? Jo, men jeg er virkelig glad for DBI's kernværderinger. Vi har en tillid til Bibelen. Vi har glædje over evangeliet og kærlighed til mennesker. Ja, jeg tror vi går lidt weird. Jeg tror, jeg skal finde en, der snakker noget, som jeg kan forstå. Goddag, Isak. Mojn du. Hvad tøvs du egentlig om at være her i DBI? Jamen, jeg er egentlig gavn hen og blevet helt glad for at bo i København og studere her på DBI. Jeg kan jo cykle rundt til alle ting. Jeg skal bare have min biffel og min pusser. De pusser? Ja, pusser. Er du helt tumpe i høj, eller hvad? Her og DBI kan vi helt komme uden om, at der er nogle københavnesnuder, men måske vi kan få et ord indført alligevel. Ring, jeg har lige en spørgsmål, hvis det er. Hvis det, gutter, kunne I lige prøve at sætte nogle ord over, hvorfor det er I, eller kunne I... Ring nu, det er lige før, jeg bliver nødt til at insistere nu. Så har vi også Helena. Helena, hvordan kan det være, at du har valgt at læse teologi her på DBI? Jeg har valgt at læse Gudfri af DBI, så jeg vil gerne mænde som personer og lære mig om Gud. Og mine damer ordentligt valgt undervisningene, som er om ikke imisk evner, og så damer jeg ordentligt valgt fællesskabet, hvordan vi vil have det sammen med DBI. Ja, på DBI er der plads til alle, og vi repræsenterer hele landet og mere til. Vi kan måske ikke forstå alle dialekter, men vi kan lære dig de vigtigste sprog. DBI er tillid til Bibelen, glæde over evangeliet, kærlighed til mennesker og et højt akademisk niveau. Jeg hedder Henrik Nyman Eriksen og er rektor på DBI. Hvis du er interesseret i at studere på Dansk Bibelinstitut, så har vi ansøgningsfrist 1. juli. Du er altid velkommen til at ringe eller besøg os for at se, om DBI er noget for dig.